Bummelumelumelumelum, jeg kommer kartens allerstørste mænd. Bummelumelumelumelum, jeg går på vagt for Danmarks land og vand. Bummelumelumelumelum, det er en vigtig ting at gå på vagt. Bummelumelumelumelum, så skal man gå med foden straks i takt. Da-da-da-da-da, hvis jeg engang bliver 100 år. Da-da-da-da-da, så går jeg her og går. Bummelumelumelumelum, jeg er alene i mit kompagni. Bummelumelumelumelum, de andre giver jeg altid fri. I krig, min uniform kan modstå alle kugler. Jeg går til storm, så ser vi hvad der sker. Bummelumelumelumelum, det er et mægtigt slag vi nu skal slå. Bummelumelumelumelum, på hatten synes jeg der skulle stå. Gå på! Bummelumelumelumelum, jeg ret i bare, hvis I har fortrudt. Bummelumelumelumelum, nu bliver der nemlig alt så skudt med krudt. Da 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 da, det var vist en mands her, jeg så. Da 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 da, det blæser jeg da på. Bummelumelumelumelum, nu lader vi store trommen bulre los. Bummelumelumelumelum, så er der ingen, der tager slås med os. Hvad leger du? Jeg leger ikke, jeg er soldat. Du? Soldat? Ha! Så, ikke noget med at drille lille Per Esbjerg galt på dig igen. Nej, hjælp mig så med at vende den båd. Skal I ud og sejle? Jamen, du skal ikke med. Hvorfor ikke, hvis jeg nu har lyst? Nej, jamen, jeg vil være kaptajn. Det vil jeg også. Der kan ikke være to kaptajner. Du kan blive matros. Nix. Nu skal du høre. Kælder kaptajn, jeg er styrmand, og du er admiral. Er der noget ved det? Ja, er du tosset, mand. Det er det allerfineste. Nå, op med dig, så skyder vi fra.